I det her klip, der skal vi snakke lidt omkring chipping. Chipping, eller på dansk, det korte indspil, det bruger man, når man er landet, som jeg er her, en 4-5 meter uden for grinkanten. Og det gør nu, at jeg ikke har mulighed for at bruge min potter. Potteren kan man sagtens bruge, hvis man nu var landet i området, der hedder den gule kegle til den røde kegle, fordi der er græsset så kort, at der vil bolden ikke have nogen effekt i forhold til, om græsset er højt eller lavt. Jeg har hen fra min gule kegle og hen til fladet derhen cirka 15 meter, så jeg har valgt at bruge mit 9'eren til det her indspil, som jeg nu skal til at lave. Kigger vi lidt på opstillingen, så kan I se her, at jeg har bolden placeret midt mellem fødderne. Jeg har ikke så stor afstand mellem fødderne, som hvis jeg brugte et normalt 7'eren. Og grunden til, at jeg har det, det er simpelthen fordi, at den svingbevægelse, jeg skal til at lave, den ikke er ret stor. Jeg vinkler mine fødder en lille smule ud af, og det gør simpelthen, at mit fundament, det vil sige min stabilitet, den bliver væsentligt bedre og nemmere. Når jeg stiller mig op her, så sikrer jeg mig, at toppen af mit greb her, det peger op imod min venstre lomme. Jeg har vægtfordelingen 50-50 på hver fod. Og når jeg så laver min chipbevægelse her, så er det vigtigt for mig, at jeg bruger samme tanke som når jeg potter. Det vil sige, at jeg bruger den her pendulbevægelse, hvor mine håndled de er passive, eller vi bruger også nogle gange udtrykket stive. Og det gør simpelthen, at det nu er bevægelsen, den bevægelse kroppen laver, som jeg bruger til at udføre slaget med. Sådan her. Hvis vi prøver at tage en bold mere. Altså, bolden placeret midt imellem fødderne. Vinkler mine fødder en lille smule ud til begge sider. Sikrer mig, at mit greb det peger op mod min venstre lomme. Så bruger jeg min potte pendulbevægelse ind mod fladet. En sidste ting, I skal lægge mærke til, det er, når jeg udfører bevægelsen. Når jeg har ramt bolden herover, så flytter jeg ligesom min vægt over på min venstre fod. Det sikrer mig ved at lave vægtopførsel, at jeg har det rigtige boldtræf, som gør, at jeg rammer bolden først og græsset bagefter. Havde jeg nu ikke fået den her normale eller perfekte vægtopførsel med, så ville jeg måske nogle gange have tendens til at fange vægten over på min højre fod, og det vil så i givet fald gøre, at jeg rammer græsset først og så bolden bagefter, og så vil vi have et ukontrolleret bare chip. En af de hyppigste fejl, man ser i chipping, det er, at man har en tendens til at bruge håndledene. Så det vil sige, at når jeg prøver at lave min chipbevægelse, så har jeg en eller anden idé om lige pludselig, at min bold den skal højt op i luften. Og når bolden skal højt op i luften, så omformulerer hænderne altså den her bevægelse til, at man skal bruge håndledene. Og så ser bevægelsen lige pludselig sådan her ud. Det, jeg skal lægge mærke til her, det er, at mine hænder de stopper op her cirka midt på kroppen, og så fortsætter køllehovedet altså frem foran. Så kan man ligesom se den vinkel, som man får lavet herovre i sin venstre arm. Og det gør altså mange gange, at man har en tendens til at toppe bolden. Så ser bevægelsen lige pludselig sådan her ud. Der er der en smart lille øvelse, og den går ud på, at vi tager vores greb, men der sætter vi simpelthen hænderne med sådan en afstand her. Det vil sige, når jeg kigger ned foran, så kan det måske være lidt svært at se. Men hvis vi tager det op sådan her, så kan I se, hvor stor afstand der er mellem hænderne. Når jeg holder på det her måde, som ishockeyspillerne de måske gør, jamen så får jeg simpelthen en klar feedback fra hænderne. Om jeg ikke bruger håndleden, som jeg ikke gør her, eller om jeg bruger håndleden, som jeg så gør her. I kan tydeligt se forskel på bevægelsen herover og den her med håndledene. En anden ting, der sker, når vi ikke rammer bolden, eller når vi ikke tipper rigtigt, det er, at lynlåsen, eller det man kalder svingcenteret, prøv at lægge mærke til overkroppen her, at den bevæger sig modsat af køllehovedet. Det vil sige, at når jeg svinger køllehovedet tilbage, så bevæger jeg overkroppen frem mod venstre side, og når jeg så svinger køllehovedet fremad igen, så bevæger jeg mig tilbage mod højre. Det er igen det her billede af, mange de har med, at de skal have bolden i luften, så forsøger man at hjælpe bolden op, og så har man altså en overkrop, der ligesom går tilbage her engang. Det kan man specielt mærke ned i fødderne, og det der sker her, det er, at når vi så afslutter svinget sådan her,
jamen så har vi altså lige pludselig 70-80% tilbage på vores højre fod, hvor vi i gennemgangen af det rigtige chip fik beskrevet, hvordan at vægten skulle være 70% på venstre fod. Her er en øvelse, som I kan bruge. Øvelsen, som jeg viser, den er klart nemmest at se hernede fra, og det går ud på, at vi tager vores højre fod tilbage, kun lige støtter med tåspidsen i jorden, og så igen i vores prøvesving her, der står vi simpelthen på den her måde, og så svinger vi køllen frem og tilbage. Når jeg har tåspidsen i jorden alene, så har jeg ikke muligheden for at komme tilbage på min højre fod. Altså højre tåspids i jorden, find balancen over på venstre fod, og så stå ellers her stille og roligt, så får man fornemmelsen af, at venstre foden det bliver omdrejningspunktet.